Navngivning af alkaner. For at navngive alkanerne skal man finde molekylets længste carbonkæde og navngive den, som om det var en uforgrenet alkane. Så det her, som er den længste carbonkæde, hedder en hexan. Ja. Yes. Så bagefter skal vi finde sidekæderne og navngive dem. Så vi har den første her i carbon CH nummer 2, hvor der går en sidekæde ud med 1C. Så den hedder altså metan. Så finder vi den næste sidekæde, som ligger på CH nummer 3, og der går 2 C-atomer ud, så den hedder altså etan. Nu skal vi have navngivet hele det her alkane, og derfor siger vi sidekæderne først, og metan sidder på CH-atom nummer 2, så derfor kommer den til at hedde 2-metyl, og etan sidder på nummer 3, så den kommer til at hedde 3-etyl. Så derfor kommer vores slutsætning til at hedde 2,3-metyl-etyl-hexan. Til at afslutte med reaktionsskema, og det kan være set på C'erne. Hvor mange C'er der er, og der er 1 C på hver side, så det passer fint. Så kigger vi på H'erne. Hvor mange H'er der er 4 H her, og der er 2 H her, så derfor skal vi have ganget H2 med 2, så der er 4 H på hver side. Så kigger vi på ordene. Der er 2 ord på den ene side, og der er 2 ord her, og så er der faktisk også 2 ord herover. H2 lige er blevet ganget 2. Så der er altså 4 ord på den ene side og kun 2 ord på den anden side. Så skal vi have ganget O2 med 2. Og nu har vi afstemt det her reaktionsskema. Som er fuldstændigt. Ja, som er fuldstændigt. Så skal vi afstemme det her reaktionsskema, hvor vi så starter med C'erne. Og der er 4 C'er på den her side, og der er 1 C her. Så der skal være et 4-tal foran her. Og så går vi videre til H'erne, hvor der er 10 H her. Og så er der 2 H'er her. Så der skal stå 5 foran. Og så skal vi så tage ordene til sidst. Og der er 2 ord her, og der er 2 ord her. Nej, der er 2 ord, og så er der 4, 5 ord her. Så på den her side er der i alt 9 ord. Så ja. Så derfor siger vi 18 ord, fordi så ganger vi det hele sådan med 2. Her skal der stå 8, og så skal der stå 10 her. Så giver det hele op. Og det her, det er en ufuldstændig afstemning. Og det vil sige, at der ikke er ilt nok til alt. Det kan blive CO2, så det vil være til CO.